der ulden farmor. Og jeg kan ikke lige huske, hvor lang tid siden det er, jeg har været på sidst, men der er der gået nogle uger, og der er sandelig løbet meget vand i åen siden sidst her, vil jeg sige. Jeg skal lige prøve at se, hvornår jeg har lagt op sidst. I dag, der har vi den 17. maj, og jeg har ikke lagt op siden den 15. april, som jeg ser det her. Det er længe siden. Jeg er kun vågnet. Så det er nok ikke uden grund, at folk er begyndt at rykke mig lidt for at mixe sig, om jeg stadigvæk er levende. Det er. Skulle der være nogen nye med, så hedder jeg Brita. Det virkelige liv. Og her der er jeg ulden farmor. Og jeg kan finde som Britas på Ravelry. Hvis der er nogen, der har lyst til at kigge med der. Og jeg har en blog, der hedder Ulden Farmor. Blogspot.dk, tror jeg. Der kan man også finde videoen her, og så lægger jeg den op i gruppen. Ulden Farmor podcastgruppen på Ravelry. Siden sidst har vi mistet vores lille Bianca. Hun er ikke valp. Hun blev syg, og vi fik en stor operation på hende. Og den kunne hun ikke komme så ovenpå, så vi valgte at lade hende aflive den 28. april, når vi slutte med hende. Den 27. april blev der født en lille valp i Store Merløse. Den har vi nu været ude og kigge på. Den er 3 uger i morgen. Og så der er en lille ny valp på vej til os. Vi har lavet aftale med ejerne af den lille valp, at den skal være vores. Det er en lille tævevalp. Shih Tzu ligesom Bianca. Sort-hvid ligesom Bianca. Ikke fordi vi skal have en ny Bianca, men lige netop den hund passer rigtig, rigtig godt til vores temperament. Så skal vi ind med en til af samme slags stille og rolig hund, der kan finde sig i at ligge i sofaen hele dagen. Så det skulle være nødvendigt, og som også gider at rende med, hvis man skal ud og gå en tur, og ellers er ikke stiller de store krav til at skal piskes igennem hver dag. Så det glæder vi os til den nye valp, som vi kan få den 27. i 6. Så har Allan været igennem en operation med en knys på sin tå, hvor han har fået sat et metalspir ind til at rette tåen op med. Det har han fået fjernet i mandags. Han har haft en betændelse i tåen i mellemliggende tid. En stor penicillinkur. Og har nu fået fjernet spiret her, og har ligget indlagt et døgn, fordi de gav ham en blokade i benet sig for at tage smerterne. Men det går rigtig fint med ham nu. Så håber vi, at de klarer det uden en betændelse denne her gang, fordi han er altså super til at rave de der til sig. Jeg ved ikke, hvordan det kan lade sig give sig, men sådan er det. Og jeg kan se, at mit lys blinker, og jeg aner ikke hvorfor, fordi jeg sidder helt stille og roligt, og sådan det bare. Så har min lille operation mere, min sviger, der lige blev indlagt akut med gallesmerter for at fjerne galleblæren, og skal efter sigende ligge der et godt stykke tid, fordi de var så uheldige, sådan at vokse fast på leveren. Så hun havde mistet en del blod og under operationen, og ja, det går fint her, og altså vi i øvrigt forfulgt af uheld på den ene og den anden vis, og hun går i stykker, og jeg har smækket en bil op i en anden bil og lavet en skade på den ind på en kollega ind på arbejde, og sådan bla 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 bla. Alting er simpelthen bare, det var en frygtelig måned. Men det skal jeg forskåne jer for mere, fordi nu skal vi jo høre om de gode ting, der er sket. De gode ting, det er jo
håndarbejdet. Jeg har ikke i dag, det var det rigtig fint vejr, da jeg kom hjem fra arbejde. Vi var hjemme klokken 4, og så tænkte jeg, jeg skal bare ud og sidde ude i haven, i gårdhaven, med benene op på en skammel. Og så laver jeg ikke en døgn før klokken 6, eller rejser mig ikke op før klokken 6. Fordi, altså hvis ellers vejret holder, der drev små hvide skyer ind over, men der var jo dejligt lunt, og det er der stadig. Ligesom om, så blev det sommer. Jeg kan dårligt huske, hvad der er sket på den måned her jo. Men kan vi ikke bare tage, jeg har været i Saltum, til Saltum Uld Festival. Det har jeg i hvert fald. Og har jeg været andre steder håndarbejdsmæssigt, så kan jeg ikke huske det. Jeg har ikke været til spind, det var Lisa. I spindegruppen Vestsjællands, i spindefindningens gruppe af spinder fra Vestsjælland. Jeg har en masse poser og står her på gulvet. Jeg har på et tidspunkt lavet en lille film om, at jeg sidder og laver strikkefisk. Der er lige noget lys, der bevæger sig. Det er ligesom, der flyver noget rundt op over hovedet på mig. Det var da besønderligt. Nå. Og jeg skal se, om jeg kan få klippet lidt af det sammen. Så har jeg taget en lille bitte smule film på Saltum Uld Festival. Og se, om jeg kan få lidt af det med også. Og hvis ikke der kommer noget af det, så er det fordi, jeg ikke har fået styr på det. Jeg har strikket en trøje. Og det var meningen, at vi gør den færdig og tager med til Saltum. Jeg har strikket Floric, hedder den, med den her fine ryg. Det her garn, det er sort, og det suger hver en fnuller til, så det kan komme i nærheden af. Der er fnuller nok at komme i nærheden af her. Men sådan her ser ryggen ud. Op på skulderen sidder der en lille snoningsting. Kommer der til at have en fnurrulle på den. Den er strikket med oppefra og ned, og ærmerne er strikket ind efter hånden, som du strikker den ned af. Og ja, så er den blevet færdig. Jeg har vasket den for at få garnet til at fluffe op. Det var noget sort garn, som jeg ikke ved, hvor... Jeg har købt af Dorte Hedehus, men jeg ved ikke, kender ikke noget til uldgarnet. Og det virkede sådan temmelig tyndt i det. Jeg fik ikke udslæt af spindeolie, selvom jeg tror, der var spindeolie i. Så fik jeg ikke noget udslæt. Men jeg strikkede fra den kogen der, og det lukkede så fint. Da først jeg fik... hvor er der fnuller på? Det var da helt vildt. Da først jeg fik vasket det. Så jeg har ikke hæftet ender, og det var så meningen, at vi gør det. Da... Når jeg havde vasket den, og så ville jeg igen for at finde knapper, og så havde jeg ikke. Jeg kan ikke huske, om det er 10 eller 12, og det kunne jeg heller ikke, da jeg skulle købe dem. To. De skal sidde to og to. To. Fire. Seks. Og der er nogle mærkelige små huller, de to der i forhold til de andre. Ja. 8. Og her er der også nogle små nogen. De er ligesom væk. De er simpelthen forsvundet. 10 knapper skal jeg bruge. Det var da mærkeligt. Der er store huller her. Og så er der noget, som nærmest ikke er der. Nå, det må jeg kunne lave. Jeg har købt knapper til den. Så tænker jeg, at jeg tager med til Saltum, og så hæfter jeg enderne. Og køber nogle knapper og sætter i. Fordi jeg ikke havde nok i. Jeg havde maks 8 knapper. Så kunne jeg jo ikke sætte dem i, jeg havde. Så måtte jeg jo finde nogle nye. Det fandt jeg på Saltum. Og jeg har ikke fået hæftet ender. Og jeg har ikke fået sat den i. Fordi vi tror altid, når vi tager til Saltum, at vi kan nå en hel masse ved siden af det. Det kan vi også, men ikke lige netop det her. Den har jeg strikket på. Og til, selvfølgelig til vores cardigan. Nidalong, som kører i gruppen Ullen Farmor. Der
har vi måneden ud til at strikke den cardigan færdig, og jeg har nu lavet min. Det tog ikke meget mere end 14 dage, så var den gjort. Udover det, jeg har strikket på isbjerge. Isbjerg. Anette Danielsen. Jeg kan ikke huske, om der har lavet det, den der floric mønster, men hvis jeg husker, det skal jeg slå det op, så kan jeg sende tekst ind. Ellers kan I finde den på min projektside. Jeg kan i hvert fald finde, jeg har lagt projektet ind, jeg har ikke lagt billedet af den færdig ind. Isbjerg er blevet samlet på skuldrene. Man strikker en midterbane, en bagbane, en ærmebane og en anden ærmebane. Dem strikker man sammen her. Jeg kan vise på bagsiden, for der kan man se, at det er strikket sammen og lukket af. På forsiden ser man det knap og nap. Der. Det kan godt ses, men det er så lidt, så det ser rigtig fint ud. Hvis du hiver i den, så kan du godt, kan I godt se, det der. Men den, der har fået samlet, så skulle jeg samle op til en bise, skal der være ned langs her foran og bagpå. Den har jeg nu strikket. Jeg tror, skal strikkes 5 rækker, så skal den ned og fastgøres på en eller anden vis for bagsiden. Det har jeg ikke sat mig ind i nu, for her gik jeg i stå. Og så skal jeg strikke videre, skal der strikkes et stykke, der går fra forstykke til bagstykke. Det er ligesom et stykke her under ærmet og ned langs siden. Det mangler jeg at strikke nu, og så nogle flere biser selvfølgelig. Det er et hæsligt samlet maske op, og det skal jo gerne passe på antallet og være jævnt fordelt og sådan noget. Jeg hader det, men det hører jo med, hvis man vil have det. Det har jeg gjort ved den. Så er den til side, og en lille cardigan der. Så er den også gjort. Det var to ting. Så er spundet på min nye riberok. Jeg har spundet og spundet og spundet og spundet. Jeg har spundet det skønneste garn. Det er BFL, og det er farvet af Ulla. Og hun, det var et forsøg på at farve en gradient, som ikke var særlig vellykket. Den var ikke særlig gradient. Altså, garn, ulden er vellykket. Ingen fejl på det. Og jeg har spundet det tyndt, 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 og det løber cirka 550 meter. Og det er tre trådet. Så løber en tråd jo cirka det tre dobbelte. Sådan ser det ud. Fint og tyndt. Og meleret, men meget blødt, men ensfarvet, altså der er forskellige farver i den, men det er ikke de store udsving, der er. Jeg elsker trætrådet garn, og BFL, det vil jo så gerne lade sig spinde tyndt. Så da jeg havde spundet det og tænkt, totrådet, så kommer jeg op i noget, der hedder 750 på 100 gram. Det synes jeg måske var lige tyndt nok til rigtig brug. Jeg havde 200 gram, lige godt 200 gram. Jeg mangler at spinde måske 10 gram. Så har jeg til et bund mere, så har jeg de 200 gram, der er lige godt 50 gram i dem her. Der kan ikke være ret meget mere på en spole på riberokken. Som i øvrigt kører rigtig fint stadigvæk. Så, hvad har jeg mere lavet? Jeg startede op på en ny trøje. Jeg skulle have noget nemt med til Lisa og mig. Vi tog op til Ulla fredag. I forbindelse med, at vi skulle til Saltum. Fredag morgen drog vi afsted. Og lørdag skulle til konfirmation. Der var der lidt diskussion om, hvorvidt vi havde lovet at vente med at tage til Saltum til søndag, men en af os synes, vi havde indgået den aftale, en anden af os synes, at det havde vi ikke. I hvert fald endte det med, at Lisa og mig, vi tog til Saltum Uldfestival lørdag, mens Ulla var til konfirmation, kom hjem igen. Vi var også en tur i Garnudsal i Aalborg, og så tog vi til Saltum sammen med Ulla om søndagen også, og vi havde en dejlig weekend. Og vi havde lavet, vi havde en overraskelse med til Ulla.
Men det kan jeg lige komme ind på senere, fordi inden der skulle jeg så starte et projekt, som jeg skulle have, ikke til at tage med til Salsum, fordi der får man aldrig strikket noget. Og så har jeg alligevel, og nu ligger det selvfølgelig ikke her, nej. Men jeg startede på et par strømper, som jeg kunne tage med til Uldfestivalen. Og jeg har fået strikket en rib på den. Den kan vi tage næste gang. Men jeg startede på en trøje. Og Lisa, hun sidder og snakker om, at hun vil gerne strikke den, der hedder Big Sister. Og hvem er det nu lige, der har lavet den? Hvis nu jeg havde printet den ud, så havde jeg haft opskriften her. Men det har jeg ikke. Man kan vidste, om iBooks er opdateret fra den anden. Ikke nu. Og kom tilbage, min ven. Nej, det er den ikke. Så den tager åben, så skal jeg jo nok via noget andet. Big Sister hedder... Det kan jeg også skrive ned under, hedder mønstret her. Og en cardigan, hvor du kan vælge at lave den lige op og ned. Du kan vælge at lave den med taljering, eller du kan vælge at lave den A-fason. Og det er en svag A-fason, for der bliver taget 4 masker ud. 3 gange, det er 12 masker. Det er, ifølge mønstret, så hedder det 7 cm ekstra vide fra neden i forhold til heroppe. Der havde ikke været meningen med, at det skulle med til Salto, men bare med til Jylland, så valgte jeg den her store kone her, som er silkegarn, også fra, når jeg har købt et Dorte Hedehus på et udsalg, hun havde 100% tossesilk, jaspe, og jaspe, det er den her melering, der hedder det, det er kabelsvunden garn, altså to tråde. Hvis jeg tvinder den op. Sådan. Så består den af en almindelig totrådet her, en almindelig totrådet, og det er så tvundet en gang mere, og så kommer det til at se sådan her ud. Og det bryder mig egentlig ikke om. Det ligner faktisk lidt det, der er hæklet. Og det synes jeg egentlig er lidt noget rod at se på. Det er jo rent salt og peber. Men når det bliver strikket, så kan jeg lide det. Så ser det sådan her ud. Så ser man ikke det. Og det er også en trøje, der er strikket op fra og ned, og lidt finurlig i sin udformning. Man starter med at lave et lille bånd her med rib, som jo bare er ret riller. Så strikker man... Jamen, jeg kan ikke huske rækkefølgen, men det bliver strikket i moduler hen og hen og ned og op og bagom og hen og samlet op. Og så ender du med en skulder, der ser sådan ud i rillet. Og en krave, som ser sådan ud og som har et lille revers. Og jeg har ikke prøvet den på, jeg synes, den ser lille ud. Jeg har ikke noget, men den sidder også på en lille pind, så må ikke den går. Og jeg vil her, når jeg er færdig, så vil jeg prøve at strikke halvdelen over på en pind i samme størrelse, og så vil jeg lige prøve at hive den på. Her bliver ærmet også strikket ind efterhånden, så der er ikke nogen søm ved ærmet. Og ærmet bliver bare markeret af en maske, der følger ned. De er nu sat i hvil ærmerne. Og så skal den ende ud i, nu, lige nu er der bare lige ned med kanten, forkanten her, hvor jeg tager lidt ud på hver 8. pind, og så tager jeg ud til A-fasongen. Det er jeg ikke startet på endnu, men det kommer. Det skal der gøres 3 gange, så det er rimelig simpelt, så det er dejligt nemt strik nu. Så silkegarn er lidt hårdt at strikke med, fordi der er jo ikke noget bøjning i det her. Det er en stiv snor, så det kan godt være en lille smule hård at strikke med, men selve strikket bliver dejligt fint at have med at gøre. Der er ikke noget, det er ikke super blødt eller sådan, men det er bare meget dejligt. Så den glæder mig til, at den bliver færdig. Den skal ende ud i nogle lommer for ned i ved den nederste kant, der skal strikkes nogle lommer på, der skal sidde udenpå bagefter.
Hvordan det bliver gjort, det ved jeg faktisk ikke nu, fordi jeg læser jo ikke opskrifterne forud. Jeg tager dem efterhånden, som de kommer. Så læser jeg et lille stykke, og så strikker vi det. Jeg sagde, at vi havde en overraskelse med til Ulla. Vi plejer jo gerne, når vi tager op til Ulla, så skal vi finde på et eller andet, vi skal lave. Et år lavede vi stearinlys, et år farvede vi uld. Og i år, der havde Lisa og mig fundet på, at vi skulle prøve at lave lotion bars. Det er da lidt mærkeligt, at der løber sådan en lyspæk. Jeg ved ikke, om det er noget, I kan se, men bag ved mig, der... Det kan også være, når jeg kan se mine briller. Nå, men jeg havde lovet at bestille diverse former for olier og smør og vokse, og jeg havde fundet en opskrift på nettet, der bestod af en del kakaobutter, en del kokosolie eller kokosvoks. Den her er i sådan forholdsvis fast form. Kokos har jo meget lavt smeltepunkt, altså ved over 25 grader smelter kokos, så bliver det blødt. Og en tredjedel bivoks. Og jeg var inde og kigge forskellige steder, forskellige helsekostbutikker. Vi var en tur i Matas, Lisa og mig. Vi skulle finde nogle former til at komme det der i, og jeg skulle have lavet indbydelser til vores 60-års fødselsdag. Og hvoraf en del er gået tabt hos Post Danmark. Jeg er så glad for Post Danmark. Det skal jeg lige huske at sende ud til dem, der ikke har fået. Der nogen ved jeg ikke, om de har fået, men der er nogen, der ved, at de har fået, fordi de har svaret. Men jeg ved også om mig, at andre ikke har fået. Og det er langt til siden. Der er gået 3 uger. Nå. Jeg skulle så bestille det der voks hos en eller anden butik. Og efter en grundig undersøgelse, det klarede jeg, mens vi havde en auktion. Vi har haft 10 dages auktion. 9 dage, 9 eller 10 dage, det kan jeg ikke huske. Så det har jeg også lige nået ind i mellemtiden. Der sad jeg og udfyldte... puttet i kurv, og tænkte, jeg skal lige tænke mig lidt om, og så ventede jeg lige med at bestille, og så glemte jeg det. Og så lige pludselig, så var der, og det blev weekend, og vi skulle afsted fredag til, og vi skulle have det her med. Så jeg går ind hos Cremekompaniet, som var det billigste, jeg kunne finde, altså væsentligt billigere end de andre firmaer, jeg kunne finde. Og jeg kan ikke forestille mig, at der er nogen forskel i deres varer. De har både økologi, hvis man er til det, og ikke økologi, hvis du ikke er til det, og bestiller så det her, de der tre slags vokse og olier og fedtstoffer. Fedtstoffer kalder, lad os kalde dem fedtstoffer. Nogle dufte. Og trykker send og bestil og betal og alt det her. Fint, det går igennem. Mandag aften bliver ringet op af en dame fra Cremekompaniet. De havde ikke, om jeg var interesseret i at få økologisk kakaobutter i stedet for det. Ikke økologiske. Så siger jeg, hvorfor er det, fordi du er løbet tør for det? Jamen, det var det. Så jeg siger, du måske har du shea butter, fordi det står også i opskriften, og det kan du bruge. Så forklarer jeg hende, hvad jeg skal bruge til. Så siger hun, shea butter er en rigtig god ting, for det er rigtig godt for hud. Og så vi bliver enige om, at hun vil sende halvt kakaobutter og halvt shea butter. Jeg ender med at få 2 gange 300 gram i stedet for 500 gram, og for samme pris og økologisk, og som også er lidt dyrere end det andet. Og til dem, der ikke ved, hvad en lotion bar er, så kan jeg fortælle jer, at det har vi lavet. Og jeg har lavet en lille film om, hvordan vi griber noget af det andet. Vi har puttet dem i små chokoladekonfektforme. Og en lotion bar er ligesom et stykke sæbe. Det er bare ikke sæbe, det er lotion. Så man tager og putter den i sin hånd og smører lidt fedtstof ud i hånden. Det smelter forholdsvis nemt. Kan I se, at jeg bliver fedtet? Prøv at gøre det her. Så bliver jeg fedtet. Det er ikke sikkert, at I kan se det, men det gør jeg. Og så har man den lille bøtte. Jeg har bare ikke nogen lille bøtte endnu, og så gnider man sine hænder. Og hvorfor er det, jeg vil have det her? Det vælger jeg, fordi i stedet for at have en cremebøtte eller en lille tube eller noget, så skal jeg finde en lille bitte bøtte, som passer til den her størrelsen, og så er den rigtig fin at have sin notion bag. Åh gud, der er snart gået en halv time. Det bliver en lang film, den her. Jeg håber ikke, jeg giver op på hukommelse inden, fordi jeg har en del film at ligge på. Nå,
Vi fik smækket de her lotion bare sammen og brugt halv sirabot og halv kakao. En tredjedel. Det halve en tredjedel. Og så en tredjedel bivoks og en tredjedel kokosvoks. Smelte over et vandbad. Tag af, kom lidt duftstof i, og jeg har valgt kodrifolie og jasmin dufte. Så vi laver to dufte. Og jeg kan ikke lugte noget, vi har ingen lugtesans, men Ulla og Lisa, de siger, at det dufter fint. Måske endda en lille smule for kraftigt, men det var, vi troede, vi lige kunne dryppe en dråbe i, og så sagde jeg drup, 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 og så havde vi tre dråber i. Så sådan det. Og der har vi så vi også lavet nogen i sådan nogle forme her, fordi det var, hvad vi havde. Og så har vi lavet nogen i sådan nogle forme her. Vi har delt de her lotion bars, og her der er nu kommet fnuller på. Det er nok mig og mit fnuller her. Så nu har jeg lotion bars til et stykke tid. Der skete bare det, desværre. Det nåede lige at komme dagen før, vi skulle afsted, og jeg ventede, det skulle leveres med derve. Og det kom. Og der er ingen ben i at lave det der, det smelte, veje, smelte, hæld op, og så størkner det faktisk i løbet af næsten ingen tid. Altså i kvarter, så kan man begynde at tage det ud af formen i hvert fald. Så det var ikke lang tid, det skulle bruge til at smelte. Så har nu vi prøvet det, og skal vi se, om vi går videre med det. Og jeg får helt mod på at prøve at lave sæbe. Jeg fik forærende her af en kollega i forbindelse med mit jubilæum. Kom hun og gav mig en lille gave af noget velduftende morgenfruesæbe. Her kan kun tale for pålydende, men det tænker jeg, det er. Jeg forhører mig altid om duftene hos andre. Jeg har jo kunnet lugte noget engang, så jeg ved godt, hvordan duften er. Jeg kan bare ikke selv lugte dem. Og jeg kan godt huske, hvordan sådan en duft er. Jeg kan godt huske, hvordan græs lugter. Jeg kan godt huske, hvordan caprifolium dufter og jasmin. Jeg kan godt huske lugtene, og det er mange, mange år siden, jeg har kunnet lugte noget. Det er egentlig sjovt, at jeg kan det. Og en gang imellem, en gang hver andet år, så kommer der et hul igennem, og så får jeg lige sådan 5 sekunder, hvor jeg kan lugte noget. Og så er det bare med at håbe, at det er noget lækkert, der stiger op i min næse, og det ikke er hunden, der har skidt på gulvet. Men derimod en dejlig lækker og fugtig skovbund, eller sådan noget, som det var den ene gang. Det var godt. Nå, og samtidig kan jeg også fornemme en enkelt lille duft, men det er ikke meget. Det fornøjede vi os med fredag eftermiddag, da vi kom derop, og vi gik så i gang med strægtøjet, og jeg fik jo sat gang i denne her, lige så hun sat gang i en mand. Det var faktisk hende, der kommer til, at jeg skal strikke Big Sister. Big Sister, jeg ved simpelthen ikke, hvad det er for en opskrift, du snakker om. Jeg sad og tænkte, der er jo den, der hedder Little Sister Stress. Jeg ved, om det er en voksen udgave af den. Så går jeg ind i min kø, så har jeg den selv i min kø. Nå, men så var det vel ligesom okay, at jeg også strikkede den, og nu jeg havde den i min kø, så det ikke bare virkede, som om det var rent total copycat. Så lige så meget, vi strikker altså i øvrigt tit det samme. Da jeg begyndte at strikke den her floric, så gud, den har jeg også på tapetet, den vil jeg også lave, og sådan fremdeles. Så næste gang, så kan du koordinere, så kan vi gå i gang samtidig, ligesom vi har gjort med den her. Så kan vi jo holde vores egen lille konkurrence om, at den bliver først færdig. Jeg har ikke strikket mere, så resten det vil vel egentlig være indkøb, tænker jeg. Lisa kom her fredag, der havde hun med til mig. Hun havde været på Spindekom sammen nede ved Vordingborg, hvor de havde haft, jeg var på arbejde, jeg havde auktion, så jeg kunne ikke deltage. Det var jeg rigtig ked af, fordi Charlotte fra Ekbæk havde været og fortalt en hel masse om uld, og bagefter havde de kørt ud i samlet flok og besøgt hendes butik. Og der havde Lisa købt 3 kilo BFL, en til sig selv, en til mig og en, som vi havde med op til Ulla, som hvad denne gave så. Et kilo BFL. Jeg ved ikke, om jeg har et kilo stående over i skabet. Eller det her, eller om jeg er lidt tør for det. Men da hun nu skulle derned, tænkte jeg, lad mig få et kilo, så har jeg lidt at farve på. Det er jo ikke så meget af farver, men det er jo meget rart at kunne. Og for et tid siden, så havde jeg snakket med stræk og farve strømpegarner, og der havde Lisa været inde hos. Og Ellen Bakke, hvad hedder hun så? Strikkegarnet.
og bestille strømpegarn i fed. Og det er nu kommet. Jeg tror, det er Citron Trekking strømpegarn, hun kører med der. Det har jeg jo strikket af før. Det virker fint. Jeg har haft noget, der knirkede engang, og så har jeg flot ikke knirket. Så nu håber jeg, at det er lidt knirkefri. Det ved jeg ikke. Det ved man jo ikke, hvad man strikker af det. Men i hvert fald strømpegarn til farvning. Der har jeg fået 6 snegler. Jeg tror, hun har bestilt 12. Og det er noget med, hvor meget du skal bestille for at komme op og få gratis fragt. Det kender vi jo godt, så sidder man der. Nej, jeg må nok hellere bestille sig for gratis fragt. Og vi skal putte et par ekstra i, så i stedet for at betale 70 kroner for ingenting. Jeg sidder og kigger ned og tænker, hvad skal jeg gribe og gøre i? Så det kom ind ad døren allerede inden vi var startet på Uldfestival. Og lige så meget, vi shoppede ind med arm og ben lørdag. Velvidende, at vi skulle afsted igen søndag, hvor vi også shoppede ind med arm og ben. Og da vi havde været på i en 3 timers tid, der lørdag, bestemte vi os til, at vi var der 10. Vi kørte 2-4 timer. Snurrede vi rundt om os selv. Og vi nåede at møde Tanne. Vi nåede at møde Kate, og vi nåede at møde Dennis Louise fra Schweiz. Og hilse på en del andre også, som jeg ikke lige kan huske komme på. Men du ved sådan, hej hej. Ja, vi er selvfølgelig på Spændeforeningen, Pia og Mette Elten og alle damerne derfra. Nogle var et kort hej, og nogle var lidt længere snakkeri. Men ved frokosttid mødtes vi i teltet med Tanne og Dennis Louise. Det er altid hyggeligt, når man møder dem, man kender. Og vi får så videre, og da klokken var 2, blev vi enige, men nu magtede vi ikke mere. Der havde vi været ude at læse af i bilen en gang. Så siger vi, skal vi... Hvad var vores valgmuligheder? Skal vi køre op og kigge på Tranum, Saltum op i byen? Kig på de butikker deroppe, der er en strikbutik, det ved vi. Og se, hvad er der i år? Fordi i år var Saltum Festivalen flyttet ud på en mark uden for byen. 3-5 kilometer ude, jeg ved ikke, hvor langt det var ude. Det var også lige meget, hvor langt det var ude. Men ude var det. Ellers skal vi køre til Aalborg og besøge garnudsalg. Jeg har næsten ikke mere garnudsalgsgarn tilbage, og egentlig er jeg også lidt, skal jeg overhovedet have mere garnudsalgsgarn, når jeg skal hen og vaske det først, og tænker, hvor stort arbejde er det også lige at vaske det først, fordi jeg er jo glad nok for det, når først det er vasket. Så vi bestemte os for, at vi kørte til garnudsalg, og der handlede vi ind. Cones, der stod cones på tilbud, og cones på ikke tilbud, og der stod. Så jeg har købt... noget uld i en sådan der ser den ud brun med en anden lille tone i, den er lidt mere og hvor pokker mine er det ser ud som det nærmest er grønligt, det er det ikke. Jeg ved ikke hvor jeg skal holde lyset for at vi kan se det meget mere dyb brun, den er helt forkert her, sådan ser den ud. En tone. Jeg har smidt en plastikpose herovre. Det var 500 gram. I noget mørkere brun. Det var 500 gram til. En posse. Jeg tror, den der hedder havregrød. Havregrødsfarvet. Earcones og en grå. Det er svært at se, men den er grå. 4 cones. Så var vi, og ligesom hun handlede noget andet, og så var vi færdige til at tage hjem. Og så kom vi, så vi, der var Kenneths Corner.
Der var tilbud over. Brugt om prisen, men vi er strenge, siger hun så. Og jeg siger, at den her, den kunne jeg godt bruge. Den er vist temmelig tynd. Og den stod til 150 kroner for et kilo uld. Det er rimelig tyndt, og det føles ikke spor spændende. Og det er ikke ren uld, den her i øvrigt. Og jeg kan ikke, ved ikke, hvad det er, der er i det, men det er en blanding af alt muligt forskelligt. Meget lækkert, da det blev vasket, for der var en strikkeprøve, der blev vist vasket. Sådan ser den ud. Og blå. Så nu er vi færdige med de brune. Nu er vi grå, og vi har brun, og vi har havregrød. Så siger hun, nå, hvad vil du give for den? Så siger hun, jeg gider ikke det der broderi, jeg hader at brode. Jeg hader simpelthen at brode, og jeg synes, at 149 kroner for et kilo garn, det kan jo alene ikke være for meget. Nå, så siger hun, så får du den for 125, fordi du skal have rabat. Så siger hun, det vil jeg selv ikke have. Så kigger hun fuldstændig målløs på mig. Nå, siger hun så, nå, det får du altså alligevel. Nå, godt, så måtte jeg jo finde mig i det. 125 kroner for et kilo. Inden da, der havde vi jo shoppet. Jeg kan jo ikke huske, hvad jeg købte hver dag, og det er også ligegyldigt. Jeg har købt en blanding af noget Wensleydale og Jacobs uld. Der var ikke meget uld på uldfestivalen. Der var rigtig meget garn og strikkeopskrifter og dit du dat, mens uld, der var en båd med råuld, og så var der en båd med, der var noget af det, der var kartet, så det var muligvis også vasket. Det her, det er rå. Og så var der filtestedet, som jo har det dejligste merino silke, men der havde jeg alle de farver, de har. Det er meget fedtet. Men sådan her ser sådan tørt ud. Meget lange fibre. Det må jo være Wensleydalen, der gør den så lang. Jeg ved ikke, hvor lang Jacobs er. Jeg kan godt lide Jacobs uld. Og så siger jeg, at det er noget forfærdeligt hårdt, når der vi prøver. Jamen, de er jo ikke ens alle sammen. Jeg har også prøvet, hvor det har været god uld, så, eller fin uld. Så. Meget, meget fedtet, så det skal vaskes. I øvrigt kom jeg også hjem med en sæk fuld af Ullas Suffolk uld, som hun havde fået fra ærende, hvor hun havde fået noget mere fra ærende, og hun havde vasket, og hun havde kæmmet, og hun prøvede i øvrigt også at kæmme på vores kamme. Lisa havde sin kartemaskine med, vi havde vores uldkamme med deroppe, og Ulla, hun fik kæmmet og var helt fuldstændig vild med det kæmmede resultat. Så købte jeg. Jeg synes jo ikke rigtigt, der er noget her. Jeg synes jo, vi har købt ind med arme og ben, så det kan jo ikke være rigtigt. Jeg har smidt nogle poser med. Det her, det var i hvert fald om søndagen. Hos Crea Deluxe, som sælger opskrifter og garn til bamser, og de sælger nogle pakker med kufferter med garn i, og så kan man bruge de her kufferter til at lave en lille seng til sine bamsedukker, og så når man har lavet dem, de havde nogle anden sorteringskufferter, og det der var anden sortering, det var at limningen her var lidt slatten. Der kan jeg godt give det lidt lim. Så koster de 25 kroner stykke på sådan en fin kuffer der. Og det var uanset størrelse. Så herinde i, der ligger en mindre. Og i den her, som er noget større, der ligger en, der er man til. Den er lige så. Det er den lille igen, der ligger inde i. Så jeg har en stor, en mellem og to små. Der var ikke ret mange. Ulla købte tre, Lisa købte tre, tror jeg det var. Jeg købte fire. Der var en dame før os, hun købte også 4, 5, 6 stykker. Og så var der tre tilbage, da vi gik. Det var, hvad de havde. Så vi kom lige i det øjeblik, de blev taget frem og fik reddet os nogle fine kufferter. Så er der så børneværelser, der er til, hvis vi skal give en gave væk en dag. Jeg købte noget. Og det er det, jeg siger, jeg gider ikke købe, når jeg er på udefestival. Så gider jeg ikke at købe Holtsgarn og garnudsalgsgarn. Altså garnudsalg, når man kører til garnudsalg, er det selvfølgelig okay at købe garnudsalgsgarn. Men på selve udefestivalen, der vil jeg egentlig hellere have noget lækre.
Men de havde den her fine, fine lysegrå i hos Holtsgarn. Jeg har aldrig strikket med Holtsgarn. Så nu vil jeg lige prøve at strikke det her uden at vaske det, og se, om der er spændeolie i deres, eller om der i hvert fald er en spændeolie, som jeg tåler. Så løb min video ud på tid. Man kan tage en maksimal længde video i iMovie. Så jeg vil prøve, så jeg fortsætter. Og kan ikke lige huske, hvor mange ord, der kom med der. Så jeg vil prøve at spinde det her Holtsgarn, for at se, om det indeholder spændeolie, eller om det indeholder en spændeolie, jeg eventuelt kan tåle, eller om det er bare garnudsalts spændeolie, jeg ikke tåler. Så det vil jeg lige prøve at lave et eksperiment med. I samme øjeblik, jeg mærker nogen som helst form for kløe, så bliver det vasket. Men en fin, fin lysegrå. Så det er nogle meget afdæmpede toner, jeg har fået. Så det er det. Og så jeg kan ikke forstå, at jeg ikke har købt mere, men det må jeg da også have. Lad os nu se, hvad der gemmer sig her. Jeg sidder fast i bordet. Købte i hvert fald en masse småting, og det er lagt ned sammen med brochure fra dit dut og dat. Jeg har købt en pindemåler. Om det virker, det ved vi ikke. Pindemåler. I med pinden. Og kan I se noget? Nej, det kan I ikke. En pindemåler. I med pinden og kører hen og aflæs, hvad størrelse den har. Og hvorvidt det her, det passer til nogen redelighed. Så skulle det her være en træer. Det passer vist nok meget godt. Det er det, det er. Og så prøver vi den her, stopper den i og ser, hvad den siger. Den siger 4,5. Den stopper ikke lige præcis ud for 4,5, men sådan ser det ud. Den var da meget sjov. En magnet. Knap. Til sjaler, den er bedst til tynde sjaler, fordi den her skal jo gå igennem strikket og ind i den anden. Det er ligesom en kæmpe stor tryklås. Det er bare en tryklås, der er ikke noget magnetisme. Hvor fik jeg det fra, det var magnetisme? Det er en tryklås. Jeg ved ikke, hvor jeg fik det med magnetisme fra. Det er en kæmpe tryklås. Man kan også se de der splitter, der holder den på plads. Og du simpelthen bare trykker sammen om din sjal eller din trøje, eller hvad det er, du skal holde sammen. Og så sidder den der, ikke? Så kan man gå, så sidder og sige. Så må vi være ved at være træt. Inde hos Filsted havde de to bittesmå bøger. Filt en børnetang. Jeg har ikke engang pakket dem ud og kigge på dem. De koster 5 kroner, så jeg var egentlig ligeglad med, hvad der var i dem. Altså, jeg tænker jo, at jeg kan godt bruge det, der er i dem. Men 5 kroner stykket filt blomster og filt en børnetegning. Og jeg har ikke haft åbnet og kigget i dem endnu, men det når jeg nok til. Så fik vi nogle brochurer fra Ulfestivalen og fra Gavstrik, som var der. Og en stemmeseddel til årets første flotteste stand, som vi ikke har fået brugt til noget. Og hos Birtesal, der købte jeg knapper. Jeg ved ikke, om I kan se dem her igen. Og de er til min sorte trøje. Jeg købte 12 stykker, kan jeg ikke huske, men så bruge 10 eller 12. Og de ligger i en pose, i en pose. Birtesal er fra Brogs, og hun er altid på salg som Ulfestival. Og hun har sådan nogle fine knapper. Den er grå med en sort bagside. Og jeg tænker, den vil passe ganske fint til den her trøje. Hvis den gør det, så må jeg jo finde på noget andet. Så den kommer til at stå lidt fra. Oval og fin. Den skal nok blive god. Og sådan en knap, den koster sørme også 9 kroner, så den skal der skulle stå godt til. Så var vi hos Nordiske Masker, det kommer vi til om lidt. Og det her, det var noget, jeg købte, fordi jeg købte et strikkekit hos Nordiske Masker. Så vi kommer til Nordiske Masker nu. Et strikkekit hos Nordiske Masker.
Men jeg havde ikke taget min pinde med hjemmefra. Så jeg tænkte, i stedet for at låne mig frem, så køber jeg lige et sæt pinde i størrelse 4,5. Jeg har rigtig mange pinde i 4,5. Sådan et kabel her i sort, hvor der står prym og nitro på. Så kun så nitro på. Sådan med rød. Og den her sort. Og hvad er forskellen? Vi spurgte damen i butikken, hun anede det ikke. Så nu prøver jeg denne her gang. Hos Nordiske Masker købte jeg også en bog, Nordiske Masker 1. Den har jeg set for flere år siden, men der er op til flere modeller i den her, jeg godt kunne tænke mig at strikke. Sådan den der sag. Og så er der en jakke med et revers, der går ud, som er rigtig fin. Så nu skal vi se, om jeg kan finde den. Den har jeg. Den der. Og med lynlås. Den der. Nordiske Masker stand osede af lækkerhed. Det gjorde den virkelig. Så. Og så har jeg en pose mere. Hvad der er i den? Jeg tror også, det er knapper faktisk. Og hvad den butik hed, det kan jeg ikke huske. Det ser ud som om, at det er en pose, der er lavet af et eller andet katalog, der bare er limet sammen. Det tror jeg sørger mig også, det er. Det er ikke sådan en katalogside, der bare lige er limet sammen. Det tror jeg, det er. Hun har nok selv siddet og lavet sin. Jeg købte nogle knapper, der så ser sådan her ud. Og så købte jeg nogle knapper, der ser sådan her ud. Og jeg kan ikke huske, om det var 8-10 stykker af hver. Så har jeg dem til en anden god gang. Hos en knapdame. Som jeg ikke husker overfra. Og så det aller bedste og sidste. Jeg købte et strikkekit hos Nordiske Masker. På lang afstand og gennem boden får jeg øje på det her strikkekit. Hænger en gul trøje. Gul. Ja, jeg ved godt, jeg har gul på i dag, men det har jeg aldrig. Jeg går aldrig med gul. Og guld. Og det her mønster, det er det eneste. De har ikke et billede af deres model. Nogle steder, jeg lige kan finde, hvor de viser trøjen, men mønstret i trøjen ser sådan her ud. Og det der er guldtråd ind i den beige. Når vi så kommer hjem, lige så hun køber den i nogle brunlige toner, som de også har. Og hvordan åbner man det her kit? Det er en svejset pose. Er der ikke noget limning på nogen steder? Så må jeg lave et hul. Der skal jeg nu snart begynde på den. Da vi så kommer hjem med det her kit, får Ulla øje på Alisa. Vi har begge to købt en størrelse. Lars var det største, vi kan få. Så står der på mønsterdelen størrelse medium. Oh me, oh my. Så jeg tager den med op til standen næste dag. Ikke om det her, det er Lisas farver, og det er mine farver. Hun vil så have byttet lidt om på rækkefølgen af farverne. Så siger hun, ja, for garnmængden er det lige meget, men selvfølgelig skal jeg mønstret der være i samme størrelse, så kunne jeg bare have fået en kopi af Lisas. Hvordan det skal fordeles, men det er sådan noget gulligt garn. Og der er noget entråd, der også kan jeg se, om det er en medløbertråd, eller hvad det er. Der er der et par nøgler af også. Det er det sikkert. Også i nogle gullige toner. Så er der noget meget mørkt, nærmest sort. En- og to-trådet også. Tynd basisul hedder den her. Merino og pelsul. Den her hedder basisul, merino og pelsul. Den tynde er så den ene trådet, og den anden er to trådet. Og så er der også i den gule. Så er der gul og sort, og så er der seks nøgler af det her guld. Og jeg er jo ikke til guld. Jeg er ret i guld. Men guldgarn, jeg er ikke til guldgarn. Og jeg er jo
det bliver noget, det kommer nok til at krasse. Jeg var hen og mærke på trøjen, og det krassede altså ikke en pind. Og pelshulene kan også egentlig godt være lidt krasbørstige. Den der trøje, den krassede ingen steder. Ved nu en time Line i butikken der, det ved jeg ikke. Jeg talte med Mobile Per, ikke? Lise, tror jeg, hun havde. Hun havde trøjen på den anden dag, vi kom der, og der kunne vi jo så se, at det havde jeg ikke lagt mærke til, da jeg købte den, at det var med 3/4 ærmer, lidt brede ærmer i 3/4 længde. Ærmegabet går ikke op under armene, men sidder lidt langt nede. Det er sådan et bredt ærme, som starter lidt langt nede på kroppen. Men er det ikke underligt, at der ikke er et billede af selve blusen i fuld størrelse, men bare et billede af mønstret? Det synes jeg. Men bortset fra det, så oser det her altså også af lækkerhed. Og jeg glæder mig sådan til at gå i gang. Og jeg købte pindene, fordi at nu vil jeg gå i gang. Den her skønhed. Bluse i mønster, tror jeg bare, den hedder. Den har ikke noget navn. Det er egentlig lidt underligt, men sådan er det. Så et kit, det koster 840 kroner. Så bliver der også en lækker trøje. Og jeg har fået en rigtig størrelse mønster. Så kan jeg ikke umiddelbart se, at jeg har købt mere. Og eftersom jeg også har snakket i 1000 år og alt muligt, så tror jeg måske, det er ved at være tid, at jeg hakker mig sammen. For føjder. Jeg skal også have, mens jeg har lidt strøm på endnu. Nu kommer solen igen. Der må jeg altså lige gå væk et kort øjeblik. Så en periode, hvor vi har været forfulgt af uheld, sygdom, operationer, og en hunds død og en hunds fødsel, og ja, det var ikke hos os, men en masse garnindkøb. Ja, det vil jeg kunne byde på denne her gang. Og selvfølgelig en masse gode timer, både sammen med mine søskende og med andre spinde- og strikkemennesker. Det kan vi lide. Jeg vil sige tak for nu. Jeg håber ikke, at jeg snakker ørerne totalt af. Og så vil jeg gå hen og se, om jeg kan få flikket nogle film sammen, som kan blive hæftet foran, bagpå og hvad det nu bliver til. Så tak for nu. Og så håber jeg altså ikke, der går en måned, inden vi ses næste gang. Og husk lige at få strikket jeres cardigan færdig, hvis I har en i gang. Fordi der er små 14 dage tilbage, tror jeg det er, før vi afslutter den knitalong med cardigan. Og du kan vinde en lækker præmie, som du selv vælger. Eller i hvert fald en præmie, som du selv vælger. Hvis nu man ikke synes, det er så lækkert. Så tak for nu. Vi ses lige om en straks igen. Hej. Det er ærgerligt, at vi ikke har det bytte til at sige. Ja. Og du får alt afhældet. Hvor meget tror vi, der kan være i sådan en? Jeg tænker... Du skal have en spiseskefuld af det der, tænker jeg. Ja, det er nemmere som en jord. Det er 30 gram eller sådan noget værd, ikke? Kan du ikke tænke kniv, så? Ja. Ja. 30 gram. Det var så det, vi tager. Og så den smelter allerede. Hvor var den ned? Er det kokosolien? Det ved vi ikke. Ja. Og så har vi chia. Og så 30 gram mad. Chia-butter, kakao-butter, bivoks og kokosvoks. Cirka lige del af hver. Smelter vi over et vandbad. Nej. Spiser det. Den lægger du op i den her. Ja, god idé. Vi kan også eksperimentere. Det er jo ikke mig, der skal hælde. Men jeg har det op i dem her først, ja. Ikke? Det gør jeg så. Stille og roligt. Ej. Stop! Nej. Ej, hvor er du god. Nej. Lisa. Nej. Ikke ryst med bordet. Hvor var det, der fandt ned af hest, hva'? Jeg kan snart ikke tåle mere.
Men jeg kan bare ikke forestille mig, at det er godt og hvad hedder det? Og strik med. Altså, jeg sidder jo, jeg bruger noget. Nej, det er kun kanten, der bliver. Ja, den bliver vel hurtigt tørret af. Fint nok i. Ja, det synes jeg også er fint. Jeres fingre glinser så meget. Ja. Men den er meget fedtet. Blød. Jamen, er, ikke, er den stadig lunken endnu? Men det jo bliver ved jeg ikke, med at være... Jeg tror, der skal lidt mere bivoks i. Den bliver ved med at være, hvad hedder det? Altså, den der skal gøre den stivere, skal være bivoksen, ikke? Den vil jo blive stuevarm. Mm. Ja. Ja. Som vi har her. Lad være at komme det der for langt væk, fordi så skal det endnu mere sværere at trække igennem, ikke? Så du finder bare de der totter og tager spidsen af den på, ikke? Okay, små lukker. Ja, det var sådan noget, jeg ville smide ud, jo. Det er der ingen grund til. Det er de her fiberne, hvordan nu? Ja, ja. Altså at have det igennem kartmaskinen først, ikke? Jo. Det er da højst sandsynligt. Skulle vi så ikke tage den der op til at prøve? Have som prøve? Jo, den skal vi gå og tørre os i. Og så er det der jasmin. Lige så sidder med tomme hænder, det er mig. De andre, de knokler. Så har vi min søster, der er på vej til Uldfestival i Saltum. Hun har lige gjort et lille stop her hos mig. Og nu synes hun lige, at hun skulle slappe lidt af med at strikke et par sokker på et dejligt fed garn, som hun lige skal have går i kluder, og der er kamera omkring nøstepinden først. Hun må godt stoppe den. Kan du ikke finde ud af det? Nej, det går i kluder. Åh, nej, ja. Men det ser hyggeligt ud. Ja, hyggeligt er det. Hvis du nu smiler til os, så går det helt fint. Hej, hej. Det kan klippes ud, Pia. Den ene stød, den anden stød. Det skal vi ikke klippe. Jo, men jeg tænker, at det er sådan, at det ikke kunne være større.